Så har vores værter fået en lille pause og er nu fyldt med ny energi og fortællelyst, når vi åbner dørene for anden del af Frihuset. Vildmanden starter 2014 med et brag. Ambitionen er, at det allerbedste skud, du nogensinde har skudt, det skyder du nu her. Ikke? Okay, men det er ikke særlig stort. Nej, ikke noget pres. David skal nemlig på jagt med kraveviskeren Bjarne Frost. Du har jo lidt din egen måde at gøre tingene på. Jeg har i hvert fald selv udviklet en teknik, som jeg synes fungerer fantastisk. Se nye afsnit af Vildmanden fra 4. februar på TV2 Fri og Play.